man sætter fødderne i en fodmassage fra Bay Møller, så starter en rolig og dybdegående massage omkring hele foden. Man kan let vælge mellem 4 forskellige programmer, alt efter om man har brug for en blid eller en mere intens massage. Derudover kan man tilføje varme, som giver en behagelig og afslappende følelse. Regelmæssig fodmassage kan være med til at øge blodcirkulationen, løsne spændte muskler og give en følelse af lethed i kroppen efter en lang dag. Derfor bruger mange den som en pause i løbet af dagen eller som en rolig afslutning på aftenen derhjemme. Med Bay Møller fodmassage, så får du en dybdegående og behagelig fodmassage, som passer ind i din hverdag. Når man sætter fødderne i en fodmassage fra Bay Møller, så starter en rolig og dybdegående massage omkring hele foden. Man kan let vælge mellem 4 forskellige programmer, alt efter om man har brug for en blid eller en mere intens massage. Derudover kan man tilføje varme, som giver en behagelig og afslappende følelse. Regelmæssig fodmassage kan være med til at øge blodcirkulationen, løsne spændte muskler og give en følelse af lethed i kroppen efter en lang dag. Derfor bruger mange den som en pause i løbet af dagen eller som en rolig afslutning på aftenen derhjemme. Med Bay Møller fodmassage, så får du en dybdegående og behagelig fodmassage, som passer ind i din hverdag.